kan man fascinerende og helt imponerende byggeri. Jeg synes faktisk, det er lidt ærgerligt, at det er hospital, fordi det er så flot. Og det er sådan lidt mærkeligt at hænge ud på hospitalet. Og det er sådan lidt et sted, man godt kunne hænge ud. Det virker meget gennemtænkt, alt det, der er lavet her. Både med hensyn til patienter og til personale. Det er meget, meget lyst, og det er rigtig, rigtig flot. Nu har man set det sådan indfra, så man ikke kommer til at se det nogensinde mere.